I opgave 2 af vores forløb med beviser, der skal jeg bevise den anden kvadratsætning, og den ser sådan her ud. Det er parentes a minus b, slut parentes i anden, det svarer til a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det beviser vi med, at ligesom i tidligere opgave, at vi tager parentes a plus b, eller sorry, minus her, a minus b, og det siger vi, i stedet for jern, siger vi bare gange med parentes a plus b, da det er, hvordan potens fungerer. Efter det, så kan vi tillade os selv at opløse de her parenteser, og det bliver sådan her, at a gange a, det giver a gange a, kan vi bare sige her, og a gange b, så vil sige plus a gange b, bare a. B. Og så går vi videre til næste her, og jeg kan se, at jeg har lavet en fejl igen, jeg skriver plus. Det er selvfølgelig ikke, hvordan det fungerer. Så ser vi plus A igen, men det er minus B, så vi putter lige en parentes her og siger minus B. Og så putter vi i næste her, hvor det er minus B gange med A, og så er det minus B gange med minus B. Og hvis vi skulle gør det her. Hvad er det lige med? Så skriver jeg lige lige med streg her til, at det her det svarer til at være a i anden herfra plus a gange minus b. Det giver selvfølgelig minus a b. Og så har vi allerede her minus b a. Det ser vi bare til at være det samme. Så det vil egentlig være minus 2 a b. Og det vil sige, at den her del, den her del og den her del. Og så skal vi have minus, hvad hedder det, minus b gange minus b, som selvfølgelig giver plus, så det vil sige plus b i anden. Og så kan vi lige omskrive det her til at bare være a i anden plus b i anden minus 2ab. Og det er svaret til opgave 2, og et bevis for den anden kvadratsætning.